Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg står her med en flot bluse med et lidt specielt ærme. Og det er det, der hedder et ballonærme, som har sådan ekstra puff og ekstra fylde. Og hvordan laver man sådan et ballonærme? Skal vi ikke prøve at kigge på det? Ballonærmet fremgår på mange forskellige modeller. Her har jeg blandt andet to fra Onion. 2088 her har et kraftigt rynket ballonærme. Det er den model, jeg viste jer. Og også den her 2091 har lidt kortere, meget rynket ballonærme. Ballonærmerne kan både være rynket, og de kan være med læg. Men ens for dem alle er, at de har for. Og det er det, vi skal prøve at sy. Så ærmet er simpelthen dobbelt. Man kan se, her er for og yderstof lavet i det samme. Men der ligger for ærmet glat herinde i. Og så er det rynket heroppe på skulderen, så det får det her ekstra puff, der giver det her fylde til ballonærmet. Så sæt i gang. Det, jeg har forberedt, det er, at jeg har klippet et stykke for, og jeg har markeret alle markeringerne op efter mønstret. Der er nogle markeringer heroppe, for- og bagside på foret. Og man kan tydeligt se her, hvor lille forærmet er i forhold til det rigtige yderærme. Og det er jo klart, for at ballonen kan foldes ud, jamen så skal yderærmet være meget større, både i længden og i bredden. Og jeg har mærket op her på yderærmet. Jeg har for og bag og nogle hjælpemarkeringer. Og så har jeg markeret midten af ærmet her, det her, vi skal have rynket. Og det er det, vi starter med, det er rynkerne. Nu skal jeg have indstillet min maskine til at lave rynker. Og jeg har en almindelig ligeud søm. Jeg har en almindelig god polyestertråd. Og jeg har en nål i størrelse 80, som passer til stoffet, en universal nål. Stænglængden skal jeg have øget for at lave rynker. Så jeg hæver stænglængden herop på 5 mm. Så skal man slå al automatisk hæftning og automatisk klip, det skal være slået fra. Og man skal lige sørge for at hente sin undertråd op, så man har over- og undertråd her liggende, så vi har noget at trække rynkerne i. Så syr jeg to baner med rynketråd. Det er altså hernede i bunden af ærmet. Og jeg starter lige sådan en 1,5 cm inden, fordi jeg skal ikke have rynker ud i min sammensyning af ærmet. Og den første rynketråd ligger sådan cirka 0,5 cm inde. Kører sådan lige med sporet her på trykfoden. Og husk ikke at klippe eller hæfte. Træk en god lange ende ud, sådan der. Så I kan se her, det er nogle lange sting, der ligger, som vi kan rynke i. Og jeg syr en rynketråd mere, og den ligger jeg så cirka i samme spor igen, altså 0,5 cm fra. Det betyder, når vi skal sy vores søm, så vil den centimeter sømmerum være midt imellem de to rynketråde. Så får vi rynkerne fint fordelt. Man skal være sikker på, at man har en frisk spole med undertråd. Det er træls at løbe tør for undertråd midt i og lave rynketråd, så er det om igen. Træk igen en god lang ende. Så har vi her rynketrådene, og så tager jeg lige fat i begge rynketråde her på undersiden. Det er undertrådene, jeg har fat i. I kan se det her vrangsiden. Og trækker i begge to på én gang. Og lige fordeler rynkerne hen imod midten. Og det samme fra den anden side ind. Og det er altså vigtigt at have fat i begge rynketråde på én gang. Sådan her. Så her har vi rynkerne. Så skal jeg sy de to ærmedele sammen, så jeg har yderærmet og forærmet. Og jeg starter lige med at placere min midt
ærmehakker her over for hinanden. Lige holder fast på dem, sådan at jeg kan få fordelt og trukket ordentligt i rynketrådene, så jeg har den samme vidde som forærmet. Så det er lige sådan et lille nusse arbejde at få rynkerne fordelt, men yderpunkterne får dem samlet. Og midten her. Og så er det sådan lige at få friseret rynkerne lidt frem og tilbage her, så de ikke ligger i nogen store klumper. Sådan der. Så skal vi have sat vores stinglængde ned igen. Sætter den ned på 2,5. Sådan. Og så syr vi sømmen sammen her i bunden af ærmen. Jeg har foret nederst og rynkerne øverst. Og så kører jeg simpelthen min syning lige imellem de to rynketråde, som svarer til den centimeter sømmerum, der er lagt til. Med rynkerne her undervejs. Sådan der. Så folder vi ud. Og så har vi nu det glatte for og det rynkede ærme. Og så tjekker jeg lige, at jeg har mine rynker fint fordelt, og der er ikke sådan en lille tut af sømmerummet, der kigger frem eller noget. Det ser rigtig fint ud. Jeg har styr på rynkerne, så kan jeg trække rynketrådene ud. Og det er stadigvæk undertrådene, jeg skal trække i. Jeg har fat i dem her. Og så glider de lige ud sådan der, og vi skal have overtrådene væk, så ikke de fanger alle mulige andre sømme, vi syr her bagefter. Så laver jeg det, som jeg kalder for en stay stitch, eller en holdestikning op i foret. Og det er simpelthen lige for at holde styr på sømmen, og at rynkerne ligesom kommer til at vende den rigtige vej. Så en kantstikning på fordelen. Jeg har ikke gjort noget ud af at zigzagge eller overlocke min søm, fordi det er jo et foret ærme, så det hele bliver lukket inde. Så der bruger jeg ikke krudt på at enten overlocke eller zigzag. Så det her er jo egentlig en pyntestikning, men det er ikke en stikning, der bliver at se. Det er for at holde sømmerummet den rigtige vej, og det er at ind i foret med sømmerummet, sådan at rynkerne ligger frit ud i yderærmet. Så skal vi have syet vores ærme søm, altså sømmen, der går under armen. Og den tager vi her både igennem foret og yderærmet. Ret mod ret. Og også igen her med en centimeter sømmerum. Tjekker lige at få overgangene her til at passe, at jeg har overgangen mellem for og yderarm til at passe.
Så nu har vi sådan et langt rør af forærme og yderærme. Og her skal vi lige en tur forbi strygejernet og have flækket sømmene. Så har vi et fint ærme her med yderærme og forærme. Og nu vipper jeg dem lige sammen her. For vi skal have sygt dem sammen i den øverste kant. Og lige være sikker på, at vi ikke snor noget. Sømmen ligger glat her. Så skal vi have sygt rynketråd øverst i ærmet. Og der er en del markeringer på ærmet. Den første markering her viser, at det er forstykket. Der er en streg. Så kommer nummer to markering. Det er her, vi skal starte vores rynketråd. Så har vi en midtærmemarkering. Og så kommer der en markering mere. Det er her, vi skal slutte vores rynketråd. Og så har vi markeringen for bagærmet. Med de to streger her. Så nu skal vi altså lave en rynketråd imellem de to markeringer her. Og det er fuldstændig samme procedure, som vi lavede rynketråd før. Her er det bare igennem begge lag, altså både foret og yderærmet. Så vi skal lige have hentet undertråden op, så vi kan trække i undertrådene. Sådan der. Jeg har jo klippet sidste gang med syde, så jeg skal lige have fat i undertråden. Og jeg har sat maskinen med samme indstilling. 5 mm stinglængde og ingen hæft. Så helt på samme måde som før syr jeg nu to rynketråde. Inden jeg begynder at rynke, så syr jeg lige en stikning rundt om ærmet, her hvor det står åbent, for at holde de to lag sammen. Så jeg starter her, hvor jeg har sluttet min rynketråd, og kører om til, hvor jeg begyndte min rynketråd. Og det er simpelthen bare for lige at holde styr på de her to lag samlet, så det gør det nemmere, når jeg skal sy ærmet i almindelig stinglængde, og simpelthen bare lige for at holde tingene samlet. Så er jeg klar til at rynke her på toppen af ærmet, og det er igen i undertrådene, det foregår. Tag fat i begge to. Trækker fra side til side. Sådan her. Og så skal vi have ærmet nu sat på vores for- og bagstykke. Jeg vender lige retten ud på ærmet. Og vi kan godt nu begynde at se den her fyldige ballonform her med foret indeni. Jeg har lige et mini ryg- og forstykke her. Klar. Jeg har vrangen ud på min bluse, og jeg har lavet igen alle markeringerne. Forærme. Her skal rynken begynde. Og her skal rynken afslutte. Og bagærme. Så alle de her markeringer hjælper mig til at få ærmet placeret rigtigt. Og så lægger jeg simpelthen nu min sidesøm på sidesømmen på blusen. Og så har jeg en midtermarkering heroppe i rynkerne, som skal placeres ud for skuldersømmen. Og så er det op til dig, hvor mange flere nåle du vil have i rundt i ærmet her. Normalt så syr jeg altid med et ærme nederst, hvis det er noget med holdning. Men her hvor det er noget med rynker, så syr jeg med ærmet øverst og blusen nederst. Så jeg kan se mine rynker, når jeg syr hen over dem. Og vi har en centimeters sømmerum. Og så syr vi nu igennem tre lag. Forærme, yderærme og forstyk. Eller måske bagstyk. Det var bagstykket. Og det syr jeg sådan på med let hånd her. Glat på for- og bagstyk. Og sådan lidt løst på ærmet her. Og så kommer jeg op, hvor jeg har markeringen, hvor rynkerne skal starte.
Og så er det lige at få fordelt de her rynker hen over skulderen. Og igen syr jeg midt imellem rynketrådene. Og der er fuld skrue på rynkerne her. Det er en meget massiv rynk lige hen over skulderen her. Så jeg kører her midt imellem rynketrådene. Jeg har sømmerummet på skulderen her. Og jeg kan godt lide at vende sømmerummet ind mod forstykket. Sådan der. Ned til, hvor vi startede med sidesømmet. Så har vi syet her hen over rynkerne, og vi har syet igennem alle tre lag, for, yderærme og for- og bagstykke her. Og så folder vi ud og ser, om ikke vi har nogle fine rynker her hen over skuldersømmen. Og når vi har styr på, at vores rynker ligger pænt og rigtigt, jamen så kan vi fjerne vores rynketråde og slip rynkerne fri. Væk med dem. Sådan her. Og her vil jeg så afslutningsvis bruge enten en zigzag eller en overlock rundt i ærmekanten. Og sådan fik vi lavet et super flot ballonærme. Rigtig god fornøjelse.